Er det her, vi skal være? Skal jeg kigge i kameraet også, eller? Undskyld. Er det her? Jo, altså, jeg følte jo lidt hele tiden, at jeg var ham i midten. Jeg kunne sagtens se Kians motivation for at snyde. Der skete jo egentlig det, som der skulle ske, kan man sige, når man snyder. Jeg sagde det fra start af. Jeg sagde, det var en dårlig idé. Altså, der er jo altid risiko, når man snyder. Men jeg tænkte bare, fuck it, altså. Vi løber risikoen, og det kan da ikke gå galt. Kian! Kian! Sket er sket. Det kan ikke laves om. Det var ikke... Ikke lige nu. Okay, prøv at høre. Leonard og jeg, vi sidder og snakker om at lave noget omkring overgang fra barn til voksen. Nej, det er overgang. Så kom på et eller andet selv. Altså, I sidder bare og laver ingenting. Læg det der joystick fra dig og sluk for din computer, Kian. Okay, prøv at høre. Kom med et eller andet totalt enkelt. Altså, det enkelste. Snyd. Det er ikke en mulighed. Det er overhovedet ikke. Altså, det er det enkelste. Prøv at høre. Vi har 3 dage, du lader det mest enkelt. Prøv at høre. Jeg skal nok sørge for, at vi får nogle gode karakterer. Det bliver sindssygt godt. Jeg har nogle gode idéer. Det er bedre end ingenting. Men lad os bare prøve. Så lad os bare gøre det her. Overgang fra barn til voksen. Så. Det er fedt, hva'? Kvaliteten er så fucking dårlig, mand. Det er eddermame en dårlig film. Fuck dig. Prøv at høre. Okay, vi kan ikke bruge det her til noget som helst. Overhovedet. Færdig, du har fuldstændig ødelagt det. Hvor er du kæft? Ja, dine idéer var også bare super fede. Hey, prøv at høre. Det handler ikke om idéerne. Det handler om, hvordan de er udført. Fuck dig, du er så fucking højrød altid. Jeg gider ikke til det her. Fuck det der. Prøv at høre her. Fuck det her. Vi har 2 dage til vi skal aflevere. Jeg ringer til Albert. Det er ikke et alternativ at snyde. Jo, altså, det er. Det er lort, altså. Så det er lige før, det er et alternativ, hvis Alberts film kan redde vores karakter. Jeg ringer til Albert. Så kommer han herud med projektfilen. Så laver jeg om i rulleteksterne. Så er det klaret. Vi afleverer det. Bum, færdigt. Det er altså hørt nok det. I vil også gerne have en fucking god karakter, ikke? Altså, jeg er ligeglad. Men I vil gerne have en god karakter, ikke? Altså, Det gør vi. Vi gør det. det er det længste. Jeg gider ikke høre på det her, okay? Det er ikke et alternativ. Jo, det er! Jeg gider ikke mere. Det er sygt noget, mand. Kan vi bare gøre det her? Ring til dig. Ja, det er fint. Så ringer jeg til ham, og så kommer han. 100. Jeg synes, det er så uhørt, at Kian bare prøver at komme her og spille Fandango, og tror, han kan styre det hele. Jeg vil bare lave noget godt. Jeg har så mange idéer. Jeg kunne komme med 1000 idéer nu, hvis jeg gad. Jeg er den, der styrer, okay? Og de andre styrer jeg. Man bliver træt. Man bliver sådan træt i sindet. Fordi der foregår så meget af ting, du slet ikke kunne tænke på. Hej dreng. Hej du. Altså, hvorfor sidder I bare til tv? Prøv at høre. Vi har fået ordnet det hele. Albert kommer lige om lidt, og... Så det skal være helt fint. Det er klart. Så I har simpelthen tænkt at snyde? Ja, det kommer til at ske. Det kan du tro.
Nu har vi jo ikke fået vores studenterbevis. Vi blev fanget i at snyde vores eksamensprojekt. Altså, alt er jo bare lort for mig nu. Takket være Kian, han bare chillede og var ligeglad med vores studentereksamen. Jeg finder på en eller anden måde, hvor jeg kan tjene nogle penge, og så spiller jeg bare lidt musik og sådan noget, og så skal alting nok gå. Det kan også være til at rejse eller noget. Det finder jeg ud af. Jeg har ikke rigtig tænkt mig at bruge STX på den måde, jeg har. Altså, jeg har bare tænkt mig at følge min far og blive sømand, ikke? Det eneste, jeg ville, det var jo bare at blive husket på sådan en dag. Jeg overvejer lidt at melde mig ind i hæren og bare tage ud på nogle missioner og skyde nogle mennesker og redde fucking verden, ikke? Jeg har et udmærket arbejde i Netto, og jeg tror bare, jeg vil forblive der. Det behøver man ikke en uddannelse for, vel? Altså, det kan alle og enhver gøre, altså. Der er gratis frugt. Sygt chilleren.